God dag og velkommen til Europa Universalis 4. Jeg er The Punisher Bo, og vi spiller som Ming. Vi er ved at få dannet os nogle cores, så vi kan... jeg kan da bare spille i gang her. Så vi kan komme ud af... They said flower wars. Når bare de kun slås mod hinanden, så er jeg tilfreds. Hvor var den flod? Den er der. Er den ude midt i det hele? Det behøver den ikke at være. Gal sejl. Sejl ind til en eller anden ø, i stedet for at ligge ud i vandet. Tror vi kan få Passai med, det så snart vi er der, fordi så har vi naboprovins med dem. Men indtil da, så kan det være lidt svært. Masser af små stater her. Det er fint nok. Der er mange lande, der ligger op til det her Sulaiman Range. Nå, lad os tage tiden på her. Hvem spørger om noget her? Georgia. Det er fint med mig. Hvis I kan få nogen glæde af det, så må I gerne det. På en eller anden måde, så glæder jeg mig lidt til at få givet Moskva til Tver. Jeg tror, de får rigtig, rigtig meget glæde af det. Jeg får stort set ingen glæde af den. Også fordi jeg kommer ikke til at lave det her til en... sådan der. Kommer ikke til at få lavet det her til en state. Tver. Nå, det er sgu svært nok. Her, Tver. Grand Province. I må gerne få Moskva. Prøv lige lidt, hvad er vores overextension på nu? 96. Og... Desire will decrease and become... Ja, yeah, cool. Så satser vi på, at de er glade for det. Chakatai bliver ved her. Hvad er deres problem? Lad os plække lidt her. Så jeg begynder. Så små du få dem gjort. Så glad for mig, at jeg kan. Jeg kan få dem ind i her, havde han sagt. Kan få dem indlemmet i mit rige. Conquest against Commonwealth. Eller tvær. Kaluga, tænk mig sgu... Nå, det er fordi, jeg gjorde det samtidig. Jamen, det er fint nok. Fordi hvis vi bare kan få taget rundt der... I det hele taget bare... Hov. Oh. Hold da op. Nå. De er fanget heroppe eller hvad? Nå, de kan vel gå igennem Commonwealth. De har vel en alliance med dem. Declared war on Patani. Nice, med banker. No. Hvad er jeg skal altså bruge ham herop? Ja, det er fint med mig. Fint. Hvis bare de, vi kan blive gode venner, så er jeg tilfreds. Okay. Pego. Ja, yeah, Pego swing to hunt pirates. Godt for os. What? Dedication to a more liberal understanding of the place of citizens in state means that our neighbors have branded us a rogue nation committed to undermining the traditional rights of crown, church, and guild. Can we only trust those who think... Det er det, jeg tænder det der. Prøv lige at vente 2 sekunder. Ui, jeg troede bare lige, jeg skulle lyse. Det skulle jeg ikke. Vi kan godt betale diplomatic power. Ens plejer bare at betale penge af, men altså... Helt ærligt. Det var små ting. Carl died. Hvornår får jeg lov til det? 98. Der er det bare tid til. Fjerde recruit minister. Han er altså bedre.
National unrest. Improve relations. They're pretty good. Reinforce speed. Spar for. Few of them here. Yeah, they retire them. Få dem væk. Vi kan faktisk. Oh. Havde jeg ikke lige været herinde? Der var noget, der var forsvandt her. Grand Admiralship, nej. Nej, glem det. Ellie, Kulop er ikke interessant for mig. Hvad er så interessant for mig? Den der provins kunne være semi-interessant for mig. Panipat. Lad os bare se, vi gerne vil have den. Og så må vi jo se på det. Den er ret uinteressant, den der, til gengæld. Hvordan var det Malva? Var sgu da også tributary? Jamen, så er det jo lige meget. Så vil vi bare tage, noget af det her. Ellers så kunne vi bare tvinge til at blive tributary, og så er den skideslået. Jeg tænker, at de store slag kommer til at skulle være herovre nu. Altså, det er derovre, at alt det sjove sker. Det er i hvert fald min klare overbevisning. Persia og Moskva. Eller Moskovny. Det vil være at kunne lave kort på her. Så skal vi se. Jeg vil i hvert fald gerne rykke ind her. I Birjan. Den er interessant. Hvis vi kan lukke af hernede. De er allieret med Delhi og Sind. Og det er fint med mig. Kan vi tage dem en for en. Start med Delhi. Går igen. Hvor er I søde. Start med at tage det her. Gå ned herfra ned. I hvert fald i forhold til Delhi. Eller i forhold til Persia. Så bare holde dem sådan nogenlunde stang. Om jeg skal gå ind her, det kan jeg ikke rigtig overskue. Men jeg skal i hvert fald have sat mig på det her nede forholdsvis hurtigt. Og det her op. Altså det der med at få Delhi sat ud af spillet hurtigt. Og så i det hele taget få lukket af den her vej. Det er ret vigtigt. Men nu må vi se. Der kan som regel ske en masse ting, som jeg kan forudse. Altså, vi skal også kigge på, hvad det næste move. Og havde de det her land herovre før? Det tror jeg altså ikke, det havde. Nå. Astrakhan er en fantastisk stor, god provins. Den vil jeg gerne have. Tak. Og så kan vi jo lukke af med den der også. Hvis vi samtidig får lavet nogle claims på det her. Altså det over i den her afdeling, jeg gerne vil lukke af. Gerne sydpå. Og rigtig gerne ned og prøve at have en krig mod, mod ottomanerne, fordi de er godt nok mega stærke ud. De rykker igen. De rykker altid dem her op. Frem og tilbage. Bum. Så de er godt tilfredse. Nu har de så Eisen. Nej, Kovr. Sådan kan det gå. Regency Lanzang. Okay. Interregnum. Som det jo hedder. That's not ideal. Og det var kun i Butuan. New World Colonial Rights. Den vil jeg sådan set gerne have det for. Så vi lige kommer over det her. Loyalty kunne være rigtig fint også, men knap så vigtigt.
Var det ikke noget med, at jeg sidste gang bad et par herrer om at gå herover af? Ish. Jo, jeg gjorde sgu da. Eller forrige gang. Var det i betragtning af, at jeg gerne ville ind og slås med Japan? Det tror jeg faktisk, det var. Jeg ville gerne ind og give dem nogle tæsk. Nok fordi jeg havde nogle. Hvad har jeg egentlig lige nu? Jamdan. Jamdena. F. Jeg kan ikke engang huske, hvor det var, det lå henne. Oh. Nå ja, det er rigtigt, det er den der. Men der var der vist noget med, at jeg gerne ville ind og smadre Japan. Japan har det alt for godt. Måske jeg tvinges til at være med tributary. Ah, det skal jeg nok ikke, men ja. Jeg tror måske også bare, det var noget med at have herovre. Var det ikke more left det? Jeg ved i hvert fald ikke, hvad det var for en krig, de skulle udkæmpe. Hvis det er. Nu står de der. Der står det som sådan fint. Kan muligvis rykke dem lidt ind her. Supply limit. Ja. Ja, 42. Ja, lad os prøve at have dem stående her. Lige nu skal vi ikke bruge dem derovre. Vi vil godt have dem forholdsvis tæt på. Når vi skal til at gøre noget ved Delhi og Company. Det var fordi jeg havde en mission, der havde noget med Japan at gøre, og så valgte jeg en anden. Fordi jeg ikke glemte det. Betyder det, at der ikke er nogen truth med dem her nu? Det er der ikke. Pretty cool stuff. Pretty cool stuff. Så kan vi jo bare gå med det samme. Der er det. Meget gerne gå herover. Der er det. Meget gerne gå herop. Kan der stå nogen der? Ja, kan godt stå. Her er en herop fra. Faktisk ikke engang klar om, der er nogen rebeller og sådan noget. Der er noget Chakatai, det er der jo altid. Og da. Kan vi ikke decrease autonomy. Nej, det vil jeg ikke. Gen raise autonomy. Nej, det er ligegyldigt. Det forsvinder lige med. Moskvit. Moskva, men det er ikke ved akkorden eller hvad? Det kan de måske ikke. De tjener heller ikke ret meget på den, men vi satser på, at de kommer til at tjene lidt. Lad os bare få en her derhen. Og en her derhen. Dig forrest her, du kan faktisk få lov at gå derned. Så vil vi gerne have dig derovre. Lad os se, yes. Den sidste her. Jeg kan stille sig der. Så det er godt nok kun to herrer, vi har nede i Delhi. Men den der kommer til at stå her, skal jo også være herover, så vi får se. Så vi også gerne tjene noget ned på molukkerne nu, når der er noget af det her, der er forsvundet. Noget af det her. Overextension. Jeg ved ikke, om vi bare er kommet længere. Slet ikke med sind, for eksempel. Men det går nok. Vi har nok point. Ja. Prøv lige at vente lidt. Ja, jeg har da fået et nyt kort her. Wow! Hvornår fik jeg det? Hvorfor? Nå, der kommer noget her. Discovery spread. Okay. Cool. Go to Yamdana.
Lad os få ham til at rykke henover. De er stadigvæk ikke interesserede. Commonwealth er et stort land. Austria er knap så stort. Bøhmen er... Jeg tror, det er krig mod Danmark, vi skal gå efter. Hvis vi skal i gang herovre. Og skal vi øvrigt lige... Yes. Vi skal også op i... Konger Pleskov. Hvem filen har Pleskov? Det har... Det er Commonwealth. Det er fint der. Nu rykker herren på sig. Skal lige have Pershing og Billy op her. Jeg kan stadig ikke se det her op. Kan endnu være... taget af. Mastrakhan, og så, ikke Mastrakhan, men Astrakhan. Snupper vi lige her. Efter planen. Så kan vi, bare lige følge grænsen hen her. Ambon. Excellent. Nå for fanden, nej, det er jeg ikke så interesseret i at komme hen. Er der noget dernede, der fejler? Nej, det er der ikke. Ja. Det var ikke lige det, jeg ville. Jeg vil bare lige se recall her. Det er planen. Godt. Weiter, weiter, marsch, marsch. Hvor Delhi har deres herhen? Det er et godt spørgsmål, men lad os prøve at se, hvor stor den er, i hvert fald. Delhi plejer at være en... De plejer ikke at være ked af han her, nej. 35.000. Nu ser jeg godt nok, at vi vil prøve at sætte os på det her ned først. Jeg tror, jeg lader være. Så kan vi lige se, hvor mange forts der er heroppe. Der er et der. Og et der. Godt. Så ham her. Han har ikke noget siege bonus. Ham her. Han har noget siege bonus. Lad mig lige gå lidt længere hen. Vi vil gerne have ham derop, så vi vil gerne have en med noget siege, nogle siege pips hernede. Det bliver ham der. Så han går på Kashmir. Skal vi lige have lidt mere hjælp hernede. Det her det er bare noget med split herne, en i hver. Og de her de går bare ind, tager lige så stille og roligt hele vejen ned. Så må vi se, hvordan det går. Satser på, at I ikke kan gå den her vej op. Og skvære bufferen imellem. Hov. Hvorfor er der åben for kasern? Er der mange? Ja. Men lad os bare aktivere all forts. Koster penge, men... money well spent. Tænker jeg, at jeg vil splitte herren op, kommer over til de to der, så går vi ned og prøver at tage de to bagefter. Så er vi sådan set rimelig godt dækket ind. Commonwealth, ja. Gerne have den der. Og Delhi. Lad os bare gå efter Kashmir. Eller ro. Lad os bare tage den der ro der. Yes. Så vi har jo taget
alle dem, der er rigtig meget værd, heldigvis. Er det ikke lige den der? Og det er heller ikke det Wasteland, der som jeg altid trykker på. Men Multan, Silkut, Lahore. Ja, der er noget at komme efter. Nu gælder det bare om at skille dem ad. Og det gør vi ved at snuppe den der. Ja, vi kommer selvfølgelig ikke hele vejen ned. Kan være, at vi tager den der med. Og så ro i hvert fald. Det er rigtig fint. Men det bliver nok næste gang, at vi skal ud i en krig med dem. Vi skal i hvert fald lige have et ekstra pip fra hvad hedder det, Persia. Men ellers, så er det rigtig fint. Commonwealth kan bare blive ved. Og vi skal have den der. Så er det sådan, det bliver. I skal have mange tak, fordi I gad at kigge med i dag. Smid et like, hvis I synes, at det vil gå og lave. Og subscribe i kanalen, hvis I vil vide næste gang, der kommer et nyt afsnit. Tak for i dag. Hej.